Der. Ja, okay. Jeg er stillet op i snakken på mig, mand. Det er sjovt, jeg er chok, mand. To skulle være stillet derinde bag. Slut, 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 ja, kom med den. Filmer du? Kom nu, mand. Ja. Ja. Prøv at høre. Hvorfor er den så tæt her? Det er musik. Nå, B. Ja. Lad mig lige udtale, hvordan det er. Lad mig fortælle, hvordan det foregår. Parter, de kommer ikke her. Tag de der ting med. Fuck, hvad du gør. Jeg kan ramme de der ting, bare var. Hvilket de sagde, de ikke var klar. Hvad vil de smage? Er der ballade? Typer, der skal bare have en flaske, der skal have. For det der shit, hvor nikker til stederne. Gennem mine parter, de kommer, kan ikke ryge. June, er der bare mere? Ryge nu, hvad fuck vil du gøre? Fuck, systemet ikke fungerer. Typer, der abstraherer her. Glemmer de kommer, de flækker. Kommer med typer, der kommer, der sjakker. Bliver skudt som om det var vinter. Vi kommer på hætter, vi tager dine ting, der slår. Hvad fuck er de typer, der siger? N.O.B. de rammer med hjertet hårdt. Det stikker det, som om de siger. N.O. fra hjertet, som om vi siger. Typer, der kommer ned, hvad de bliver. Slet den fucking video, for det var lort, det rap, det der. Har der været lidt varme. Sygeste. Jeg var ikke tilfreds. Så vil jeg lige lave den bedre. Jo.